Mit navn er Nikolaj. Jeg studerer på 6. semester energi på Aalborg Universitet. Mit speciale er mekatronisk reguleringsdesign. Det går ud på at sammenkoble både mekanik, computer science og programmering til en enhed. Jeg står op 5:20 og så cykler ned i roklubben. Roning er super fedt, fordi at det kan bruges på rigtig mange måder. Vi får et sammenhold, som er helt unik, og det giver også forpligtelser, der får 16-20 mand til at stå op hver morgen. Og det er ligesom også det her sammenhold og de her forpligtelser, man får over for hinanden. Man ligesom ser andre steder, blandt andet i gruppearbejdet, vi har ude på universitetet. Jamen det fedeste er helt klart gruppearbejde. Hvis ikke at vi kan få det til at fungere sammen, så får vi heller ikke et godt projekt. Ligesom at båden den heller ikke sejler hurtigt, når vi ikke ligesom falder i hak. Problemstillingerne igennem projekterne, de kommer fra virksomheder, og det gør, at man lige vil gå den ekstra mil for at komme helt til bunds i problemet. Det føles lidt bedre at bruge meget tid på et projekt, som man ved kommer fra den virkelige verden. Det virker som om, at det er forholdsvis nemt at få job, efter man er færdig som energiingeniør. Jeg føler, at jeg kan komme med et bidrag i alle slags ingeniørvirksomheder. Fordi de fleste ingeniørvirksomheder har noget at gøre med mekanik og kontrol, som er det, jeg har læst. Min drøm er overordnet set at komme ud og gøre en stor forskel i en stor ingeniørvirksomhed.